Danmark, det mest lykkelige land i verden. Den vigtigste faktor for dette er vores fælles kærlighed for alkohol. Vi danskere elsker alt ved alkohol. Alt fra smagen af håndsprit til følelsen af at kunne finde sine venner, når man er på vej hjem fra byen. Alkohol er nationens kærlighed. I Danmark er vi glade, og det tror jeg på, er fordi vi drikker 11,4 liter alkohol om året per indbygger. Som vi siger her i Danish Alcohol Association, don't think, just drink. Derfor mener vi, at danskernes fantastiske alkoholvaner bør ses på som standard for hele verden. Ikke mindst fordi alkohol gør dig glad, men også fordi alkohol gør dig spændende. Dit liv er mere interessant, når du drikker. Fester bliver bedre, dine historier bliver bedre, andres historier bliver bedre. I Danmark drikker vi, og det gør os til et glad lille land, der til hver en tid kan måle sig med store, kedelige, ikke-drikkende Sverige. Alkoholen gør, at vi danskere er de rigtige konger af Norden, syndere af vikingerne. Glem Sverige og Norge, danskerne lever livet, og vi gør det med alkohol. Vi har fulgt en gruppe unge danskere og udsat dem for en aften med alkohol og en aften uden alkohol. Nu vil vi se på resultaterne af det forsøg. Hvad fanden skal vi lave? Jeg tænker, at vi kan prøve at spille klodsmyrer. Eller... Det kan vi godt. Ja. Jo. Blå. Ja, men det hele var jo kedeligt, altså. Det var gråt og kedeligt, det hele. Ja. Altså. Ja, især fordi vi ikke har været en del af de andres fællesskab eller drukket noget som helst. Ja, altså, og altså, der er jo ikke noget formål ved at feste, hvis man ikke som minimum har drukket 3 genstande. Ja, overhovedet ikke. Glædelig mandag! Skål. Skål. Fuck, jeg er tørstig, mand. Det er en kylling, mand. Hej. Hej, hej. Men altså, det var en fantastisk aften. Vi skabte nogle gode minder, og det er altid let at have det sjovt, når man har en masse alkohol i blodet, og det gør en meget gladere. Vi håber, I vil støtte op omkring Danish Alcohol Association.